Du lytter til lyden af et bedre liv, og det er jeg så glad for, at du gør rigtig godt nytår, hvis du lytter med kronologisk, måske endda på nytårsaftensdag, og ellers formentlig lige lidt inde i året 2022. Jeg er så glad for, at du har valgt at gå det her nye år i møde sammen med mig, og jeg kan love dig, at jeg ikke skuffer, for jeg har en helt fantastisk gæst med til dig i dag. Det bliver så godt. Velkommen indenfor. Og her til musikken vil jeg lige fortælle dig lidt om, hvem han er. Han er vedder, det får jeg ikke sagt i interviewet. Men måske du kan mærke den her livsgnist, ild. Og samtidig er der en enorm ro. Og det har jo rigtig meget at gøre med det, han har praktiseret, det han har øvet sig i. Kan jeg fortælle dig, at om lidt skal du høre, at jeg lige fejler lidt i hans navn, eller tror, at jeg gør. Og jeg tænkte, det her, det tager jeg om. Men så kigger jeg over på ham, og så har der bare en enorm ro og ingen grund til at ændre noget som helst. Det var, ja. Jeg er fuldstændig ekset over den her person, jeg har fundet. Og det, som han er involveret i, fordi det er sjovt nok også noget, der optager mig. Så må ikke, at det også kan berige dig. Velkommen til lyden af et bedre liv. Simon, Vitus, Jasper... Nej, jeg siger det forkert allerede. Det er Vitus... Det var rigtigt. Var det rigtigt? Det var rigtigt. Du skal bare fortsætte. Okay. Vitus Jasper Hansen. Nemlig. Okay. Simon Vitus Jasper Hansen er altså, det et langt navn. Ja, det er det. Det er det. Jeg bliver helt... Ja. Jeg har altså gået og øvet mig på det. Ja, ja. Nå, men altså, din hjemmeside er lidt lettere. Fordi, ja, fordi der koger du ned til Simon V.J. Hansen. Lige præcis. Ja, det er rigtigt. Men jeg kan også se, at det er jo svært at finde dig, hvis man bare husker Simon Hansen. Ja, det er der nok en del af, kunne jeg forestille mig. Der er vist også en anden yogalærer, der hedder Simon Hansen, okay. Tror jeg. Ja. Så går det helt galt. Ja, så du er yogalærer, meditationslærer, og jeg skal tale med dig i dag især om din fortælling og hvordan du... Altså er kommet til det her punkt, hvor du nu altså dedikerer dit liv fuldt ud til det her, og har mediteret i omkring 20 år? Ja, lidt mindre. Lidt mindre, ja. 16-17 år, ja, tror jeg. Ja. Og så altså har det som altså fuldtidsbeskæftigelse. Ja. Men først skal vi se lidt på dit horoskop. Mm-hmm. Vi har jo jammet lidt frem og tilbage om tiden. Men nu siger jeg noget, som i hvert fald ikke kan kollidere med de der mm-hmm. minutters forskel. Mm-hmm. Er der noget, jeg ikke må sige? Nej. Okay. For jeg har rigtig meget lyst til at sige lidt om det, jeg kalder dit karmiske punkt. Okay. Den tydelige måneknude. Ja. Og hvad kalder du den? Den tydelige måneknude? Nej, sydlige. Sydlige måneknude. Ja. Ja. Som er sådan et matematisk punkt i forhold til, hvor månen krydser jordens bane. Okay. Og som astrologisk betyder rigtig meget. Både det punkt og herskeren over planeterne, der står sammen med. Okay. Og der, så det, du fortæller om, det er, hvor du har været hen før. Det er typisk, man vil sige, når man ser det her sydlige måneknude skytte, så vil det være, at du har haft tidligere liv påvirket af mange forskellige kulturer. Okay. Og når vi så skal blive lidt mere specifikke på dig, så kommer Uranus med ind i det. Du er født i 84. Mm. Og Uranus er i konjunktion med sydlig måneknude. Og man kan forestille sig, at der er sket et eller andet ret forfærdeligt i forhold til den kultur, du var i. Mm-hmm. At du måske blev revet ud af den. Mm-hmm. Og det, som så er retningen i det her liv, og også altså gaven, du har med dig, er nemlig en indsigt i forskellige kulturer, en enorm interesse i at udvide din horisont, at lære noget nyt. Og som jeg ser det også et formål i forhold til at elevere et form for community. Okay. Altså at simpelthen at gøre noget bedre. Det kan både være at gøre en form for filosofi mere kvalificeret, fordi filosofi ligger til skytten. Og det kan også have at gøre med et netværk, en gruppe, en organisation, fordi jeg ser på 11. hus, og jeg ser på, at
at du både har Chiron der og Nordlig Måneknude der. Så at komme ind i et fællesskab, hvor du har en hel masse at bidrage med. Mm. Viden, intuition, og så have behov for, at det sted også er et, som er åbent, tvilling, påvirket af meget forskelligt, så man ikke netop bliver fastholdt i en bestemt kultur. Mm-hmm. Fordi det der chok, der kunne være sket i et tidligt liv, kunne også være, at man var blevet tvunget til at være i en bestemt kultur. Mm-hmm. Så skal jeg trække vejret. Mm-hmm. Hvad tænker du om de ord? Ja, altså, det tænker jeg sagtens kan egentlig få det til at svinge med, at jeg er jo en del af det der vækstcenterfællesskab. I forhold til kultur, så tror jeg, jeg har en lille smule sådan ambivalent forhold til kultur, fordi på den ene side er det noget af det bedste, jeg ved. Altså, det kan være for eksempel den arabiske kultur, som tror jeg er en af dem, som jeg føler så den stærkeste, mest hjem i, hvis jeg skal være helt ærlig. Okay. Ja. Og selvfølgelig også nogle af de spirituelle høje kulturer eller traditioner. Men samtidig er, og altså så er kultur jo også det er både en kæmpe mulighed og et kæmpe tilbud, men det er også noget der binder. Mm. Ikke? Det er noget der binder den individuelle frihedstrang, og, og det kan være svært i kultur at udtrykke eller at leve. Hvis, med mindre den kultur understøtter det selvfølgelig fuldstændig. Ja. Men ellers så er det jo, at de fleste mennesker har jo altid trukket sig væk, når de skulle fordybe en eller anden form for spirituel praksis, og det har de jo gjort netop derfor, fordi kulturen i de fleste steder jo ikke automatisk understøtter en dybere spirituel længsel eller dybere spirituel praksis. Præcis. Så på den måde tror jeg, har et lidt afbevidende forhold til kultur, ikke? Ja. I virkeligheden. Det giver meget god mening. Ja. Det giver også mening, at man har fået den ambivalens, hvis man har været igennem noget, hvor man har skulle tvinges til at være på en bestemt måde. Og Uranus står også for frihedstrang. Ja, ja, ja. Så det at være et community, hvor der er stor frihed og åbenhed, ja, det taler til dig? Absolut. Mm. Absolut. Altså, og man kan jo sige på en måde, når du siger det der, så er det jo, altså jeg tænker meget, i virkeligheden, så tænker jeg meget, community, det har jo noget med hjertet at gøre. Ikke? Det har noget med vores længsel og vores behov for at være sammen med andre mennesker, og hænge sammen med andre mennesker, og gro sammen med andre mennesker, og være i kærlighedsudvekslinger med andre. Ja. Og det er hjertets behov. Ja. Og det er vigtigt, selvfølgelig. Det er måske det vigtigste. Men ved siden af det, så er der jo også den her frihedstrang og længsel i mange mennesker, ja, som nogle gange, altså jeg mener, det er jo ikke dem, der har trukket sig op i hulerne, i Himalaya for eksempel, de har jo ikke trukket sig op i hulerne, fordi de vil være sammen med andre mennesker. Vel, de har gjort det modsatte, fordi de vil, altså, så det er bare for at sige på en måde, at frihed og så den der kærlighedskvalitet, det er på en måde to indbegreber i spirituel praksis, som helst skal lære at virke sammen. Ja. Fordi det kan hurtigt, de to kvaliteter kan meget hurtigt komme op og toppes, sådan så det bliver den ene eller den anden. Enten så trækker man sig fra en masse ting, og det må man gerne. Så pointen er bare, at de to kvaliteter skal man, tror jeg, og det kender jeg fra mig selv også, altså, det er vigtigt, at de to kommer til at lære hinanden at kende og virke sammen, fordi man kan hurtigt meget, og det kender jeg fra mig selv også, altså man kan godt blive en lowly rider. Jeg tror, for min eget vedkommende, så tror jeg, at frihedskvaliteten, der er mere træk i den. Og typisk vil man jo måske placere den her frihedskvalitet i kronecentret, ikke? Aha. Altså ultimativ, uindskrænket frihed. Sådan der. Så du siger kronchakret? Ja, altså det er en fortælling, og der kan være mange fortællinger om det her. Mm. Og så vil en anden fortælling være at lægge community eller kærlighedskvaliteterne i hjertet, ikke? Og de to ting, de skal lære, tror jeg, det er så meget spirituel praksis handler om, og udviklingsarbejde, de skal lære at arbejde sammen, ikke? Og hvis man tager det mere ned på et mere selvudviklings- eller terapeutisk niveau, så handler det jo om, så en omskrivning af de to ting, det hedder, at man kan være sig selv sammen med andre. Ikke også? Ja. At man ikke skal trække sig væk for at være sig selv. Og så videre, så videre, så videre. Men så. Ej, jeg er så glad for det, du siger. Det er jo simpelthen sådan en fantastisk åbning til, at man ved, det er meget vidende og spændende menneske, man skal tale med, når du kommer med de ting der. Og så passer det tilfredsstillende nok for mig som astrolog rigtig meget på Uranus. Mm. Når vi har en planet i konjunktion med vores sydlige måneknude, så bliver den forstørret, forstærket, og altså også, at vi har 11. hus, som er retningen for din liv,
Okay. Meget sådan snævert sagt, ikke også? Men der er noget om det. Så det, og det er samme arketype, som netop handler om individuation. Mm-hmm. Men det handler også om fællesskab. Ja. Det handler faktisk om fællesskab med dem, som du kan føle er ligesindede, for det er enormt utilfredsstillende at have den impuls med fællesskab, hvis de andre vil have dig til at gøre noget, som ikke er i overensstemmelse med dig selv. Ikke? Absolut. Absolut. Helt sikkert. Mm. Helt sikkert. Ja. Okay, Simon, men lad os tale lidt mere om dig og hvem du er. Så du er jo meditationslærer, fik jeg sagt, men også psykoterapeut og også kant med i filosofi. Ja. Hvor du simpelthen har specialiseret dig i mindfulness og meditation. Ja. De år, du læste på RUC. Ja, lige præcis, ja. Ja. Jeg var virkelig begejstret, da jeg fandt din profil. Mm. Og jeg tænkte for det første, wow, kan man det i dagens Danmark? Mm. Altså, kan man leve af det? Og så tænkte jeg også over, hvordan du egentlig har, hvordan din rejse har været. Mm. Fordi jeg går ud fra, at der har været mere, altså et liv mere i det etablerede først. Klart, klart. Så det er sådan noget, jeg er meget nysgerrig på. Du bestemmer selv, hvor du starter. Ja, men det vil jeg godt sige. Og så vil jeg sige igen det der med, at jeg kan godt lide at have en slags sådan integrativt eller integralt perspektiv på det her. Så for mig handler det ikke så meget om, at jeg før har været noget etableret, og nu er jeg ikke noget ikke etableret mere. Jeg forstår dit billede, og jeg synes, det er et udmærket billede, men jeg synes, der er en stor pointe i det der med, at man, altså for mig, jeg synes, jo flere skridt, små skridt, jeg får lov til at tage i den spirituelle proces, jo mere tydeligt bliver det også, at det hænger sammen med alt det andet. Ja. Altså det, der er etableret, og det, der er almindeligt. Og hvis man kommer til at lave et for stort skel imellem det etablerede, og det almindelige, og det spirituelle, så tror jeg, man slår sig nogle ligesom sår på kroppen, hvis man kan sige det sådan. Altså det, så det havde jeg bare lyst til at sige. Ja. Men så kan jeg sige til det, at det er fordi, jeg føler det. Ja. Ikke også? Ja. Det er jo desværre min oplevelse. Ja, men det, og det har også sin rigtighed, som vi snakkede om før med kultur. Der er jo grænser for, hvad man kan gøre i en kultur, som ikke i princippet er til for at understøtte spiritualitet. Yeah. Der er det jo klart, at hvis man skal have luft under de spirituelle vinger, så sker det måske ikke på Københavns Tekniske Skole, eller til Moster Anders sølvbryllup, eller hvad vi nu ellers foretager os, fordi det er det ikke lavet til. Nej, og så skal vi opfinde nogle andre rammer og institutioner og vaner og praksisformer, som kan varetage de her spirituelle længsler. Okay, ja. Yeah. Så. Mm. Nå. Ja, fordi bare sådan noget som at tale om astrologi, det gør mig virkelig nervøs. Ja, ja. Især når folk ikke, altså hvis jeg sidder med klienter, så er der færre nerver på, fordi de har ligesom selv valgt det, men det er altid lidt farligt. Det er forbundet med noget farligt, det kan også handle om tidligere liv, men der er også et eller andet med, hvordan modtager du det lige, fordi at der er så meget, altså det er forskelligt, hvordan man ser på astrologi, ikke? Og det må være det samme med spiritualitet for nogen, ikke? Ja, klart. Ja. Jo, og igen, så tænker jeg, at uanset hvad man har, om man er astrolog, eller om man underviser i de her ting, eller hvad man gør, så synes jeg, der ligger en opgave i, at man, altså, sådan er jeg i hvert fald selv opdraget i det, og sådan har jeg selv lært det, og det er så også det, som jeg, den bid af det, som jeg kan undervise i det, den handler meget om, at man på en måde, at man ikke laver de der skel for meget, og at man i hvert fald, når man er klar til det, på en måde vender lidt tilbage igen, ja, så det er den pædagogik, som jeg er blevet inspireret af. Ja, som er vækstcentret. Som er vækstcentret. Men hvis du så kunne fortælle, hvad er det, før du møder det? Ja, ja. Hvordan starter din rejse, din spirituelle rejse? Jamen, altså i virkeligheden, så tror jeg, at det er vi er blevet bedt om at lave den her øvelse. Jeg har lavet den her øvelse mange gange, og jeg er blevet spurgt om det mange gange, også hvor startede det? Mm. Og så er jeg i tilfældigt, jeg tror det var Ole Vedfeldt på et tidspunkt, en dansk kendt psykoterapeut og psykolog, som har skrevet en artikel om børns spirituelle intelligens. Og det har fået mig til at, fordi man kan hurtigt gøre det der med, at man på en måde ligesom laver et nedslag, og så siger man, jamen det var da jeg var i gymnasiet og læste den bog, eller det var da jeg var på østenrejse som 23-årig, og så skete der det, og så daterer man det dertil. Ja. Jeg tror det er mere rigtigt, og sådan er det i hvert fald for mig, at man på en måde
også prøve at se, hvor var det henne, da man var barn. Altså dem af os, som har en spiritualitet, som er i live i dag. Vi kan med fordel spørge os selv, hvordan kom den til udtryk, da jeg var barn? Ja. Og det synes jeg egentlig er tydeligt nok, for eksempel for mig, og formentlig også for alle mulige andre, at for eksempel for mit eget vedkommende, jamen der handlede det om, altså, der selve udtrykket var, at jeg var interesseret i rummet, altså i universet. Okay. Jeg læste bøger om det. Astronomi? Ja, og altså sådan en helt simpel lære om planeterne og solsystemet. Okay. Altså sådan, ikke også? Ja. Så det var den ene interesse, og så var den anden interesse, det var noget med UFO og noget med mysterier. Ja. Så jeg var sådan en, der som lille læste bøger om det hed det jo ikke dengang konspirationsteorier. Der var det nogle lidt mere savlige mennesker, der var konspirationsteoretikerne. Okay. Men de beskæftigede sig med det samme, altså komme frem med teorier på, hvordan er det bygget, og at har de måske fået hjælp udefra, som jo mange mennesker mener, og jeg ved ikke, hvad der er rigtigt eller forkert, men det var i hvert fald sådan, min interesse var. Ja. Den rettede sig mod rummet, kosmos, planeter og stjerner. Den på en måde jo også frihed, der er der, ikke? Når vi connecter og kontakter den der, det uendelige himmelrum, så er man jo meget tæt på en frihed, som er meget anderledes, end når man er helt snørret ind i sine emotioner. Altså, ikke også? Så det var på en måde ligesom et af stederne i hvert fald. Det er et sted, man kunne starte, fordi når du ser tilbage, hvad har du så interesseret dig for lige som præcis, barn? Ja. Meget interessant tanke. Ja. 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 Og hvordan kommer du så til udtryk? Får du egentlig lov til det? Ja, mine forældre er søde, og hvad hedder det, giver mig også bøger. Altså, de stimulerer på en måde den der interesse, køber forskellige bøger til mig, så jeg havde allerede, da jeg var lille, altså en hel del bøger om stjernerne, om planeterne. Nå, og fint. Om pyramiderne og om UFO'er. Altså, de var fine i ligesom at understøtte det. Og, ja. Det må have betydet meget, ikke? Fordi det kan også gå den anden vej, at det bare har sagt, det skal du ikke tro på, det vås. Ja, men altså, mine forældre, de er fine på det der område, og også på mange andre områder. Ja, helt fint. Men har du så en forventning om, at du skal have en almindelig uddannelse, når du sådan bliver teenager og deropad? Jamen altså, så tror jeg, så sker der det, og det tror jeg, der sker for mange også. Altså, så går det, så falder det, altså måske specielt i teenagerne, så falder det til ro igen, den der spirituelle, jeg har snakket med nogle andre også om, som har samme opfattelse, ikke? Så falder den til ro, den der spirituelle længsel, eller medfødte spirituel intelligens, eller hvad vi skal kalde det. Men der er så meget andet at tænke på. Der er meget andet at tænke på. Mm. Der er mange andre problemer at forholde sig til, og der er mange andre processer i kroppen, som gør, at fokus lige ligger noget lidt andet sted i de år der. Mm. Det gjorde det også hos mig. Mm. Men det var ikke væk. Altså det var ikke, det fik ikke noget udtryk, og det fik ikke nogen handling bag sig. Men selve nysgerrigheden eller interessen var sådan set ikke væk. Så skete der det, at jeg fik filosofi som valgfag i gymnasiet. Ja. Og jeg tror i virkeligheden, at, eller det er ikke noget, jeg tror, at det var noget af det, der var med til at sparke det i gang igen. Ja. Jeg havde en fantastisk filosofilærer, meget, meget, meget inspirerende lærer, Knud Michelsen hedder han. Jeg ved ikke, om han lever mere faktisk. Men, men han var sådan en, du ved, af de der lærere, som vi måske alle sammen er heldige at have haft, som virkelig kunne inspirere os unge. Og også mig. Ja. Og det var, jeg tror, at det var, det vil, hvis man skal sætte nogle ord på det, så er det vel noget med, at fælles for rigtig mange filosofer, selvom de ikke er gået en spirituel vej, så har de jo haft en nysgerrighed. Ja. Og jeg tror, at det er den nysgerrighed, man spejler sig i, og man følger, uanset hvad for en filosof det er, så er det på en måde det mentale eller det bevidsthedsmæssige, ligesom, nysgerrighed ind imod, hvorfor er vi her? Hvad handler det om? Hvad kan vi tillade os over for hinanden? Og igen, hvad er det hele for noget? Jo, så skete der det, jeg gik i sådan en klasse med rigtig mange piger i, og de valgte så, at vi skulle vælge sådan en religion i religionsfaget, og ligesom besøge. Og så fordi der, de var ligesom, de havde læst om Tom Cruise og ting og sager, så valgte de buddhismen. Scientology, Tom Cruise? Ja, det kan godt være. Men måske ikke dengang. Måske ikke dengang, og måske også. Hvad ved jeg? Ja. Og jeg var meget optaget sådan af islam, og sådan, jeg var sådan lidt politisk sådan, interesseret samfundsfag og integration. Jeg boede selv på Nørrebro, og der var rigeligt med problemer, og så videre. Okay. Og
Men det blev altså den her buddhisme, og det vil sige, at klassen skulle ud og have sådan en introduktionsdag ude på, det var ude på centret ude på Svanemøllevej, der ligger et af de første centre, som Ole Nydahl der. Jeg har så aldrig mødt Ole Nydahl, men det var det center, som ligger der, som er... Og han er lama. Lige præcis, ja. Lige præcis. Og en tibetansk linje, han har fået lov til at kan man sige, udbrede eller videreføre der, ikke? Ja. I den grad, han nu kunne det. Og som han har gjort i hele verden. Startede de her tibetanske centre. Mm-hmm. Og så var jeg derude, og vidste ingenting om buddhisme. Vidste heller ikke noget om spiritualitet overhovedet, og havde ingen længsler, ingen interesse. Jeg kunne lige så godt ikke have været i skole den dag, og tænkte, det der, det skal jeg slet ikke ligesom have noget med at gøre. Men jeg var der så. Yeah. Og så vi fik foredrag, og vi blev vist rundt i de der haller og sale og sted, som jo er et religiøst sted med en religiøs kraft, også fordi der har været så mange af de her tibetanske lama, at de er blevet fløjet direkte derind. Og så skete der det, at den første gang, jeg mediterede, så fik jeg en ud af kroppen oplevelse. Nej, gjorde du det? Simpelthen. Sammen med gymnasiet der? Siddende med min 3.G-klasse der. Ej, det er for vildt. Og det var jo fordi meget fantastisk. Det var fantastisk. Noget, måske nogen mediterer i lang tid for at få. Lige præcis, ja. Lige præcis, og så får du bare... Så lige præcis. Hvor lang tid tog det? Var det bare sådan en split sekund? Det tog... tiden er jo lidt svær at beskrive, så det har været måske nogle sekunder eller nogle minutter. Ja. Og det var sådan, at... Jeg vidste jo ingenting om det, så jeg troede jo ligesom bare, at jeg var til et almindeligt foredrag. Jeg sad der, og lige pludselig så begynder ligesom bevidstheden, eller hvad det nu er, ligesom at svæve op ud igennem kroppen, og op igennem, ud igennem kronecentret. Og så nåede jeg lige at hænge sådan et øjeblik, ligesom... Og se det hele udefra? Ja, jeg kunne ikke se det opfra, men jeg vidste ligesom, at det var der, jeg var. Ja, ja. Og det var selvfølgelig meget angstprovokerende, for jeg har aldrig ligesom prøvet noget, men jeg var helt tryg i det. Okay. Og så nåede jeg lige at hænge et øjeblik, ligesom... sådan lidt inden over min egen krop. Og så blev der dinget med klokken, sådan ding-ding, og så sagde det sådan ligesom... Så kom du og så sad jeg ned igen. og så var jeg ligesom den oplevelse rigere. Snakkede du med dine kammerater om det? Nej, jeg sagde ikke noget til nogen i lang tid. Nej. Jeg vidste jo heller ikke, hvad det hed. Jeg vidste jo ingenting. Men man kan sige, at det var... altså det som en af tingene, den har gjort forskellige ting, men en af ting, den har gjort den der oplevelse, det er, at den har jo aldrig nogensinde kunne levne mig noget tvivl med hensyn til, om de her ting virker. Fordi jeg oplevede jo noget der, i de der få sekunder, som jo slog alt, hvad jeg havde prøvet indtil da. Altså der var intet, der kunne sammenligne sig med de der sekunder, eller minutter, eller hvad det nu tog, at være deroppe og ude. Så derfor lavede det relief til den almindelige eksistens og almindelige liv, som jeg tror er vigtigt, og som jeg kan mærke med mig selv, og også med mange af dem, som jeg underviser. Altså det der med på en måde at overkomme den der tvivl med, hvad er det egentlig, vi laver, og virker det, vi laver, og hvad kan jeg forvente, og alt. Altså det blev taget fra mig ved første ligesom... hug der, ikke? De spørgsmål, du stiller der, er det retrospekt? Ja. Fordi dem stillede du vel ikke dengang? Nej, det gjorde jeg ikke. Men nu tænker jeg, at det kan jeg se mange andre mennesker bøvler med. Ja. Både mennesker, som er i rigtig lange spirituelle processer, og jeg gør det også selv på den måde, og måske især nyere mennesker, som ligesom er på vej ind i den her verden. Der fylder det her med tvivlen rigtig meget. Ja. Altså, hvad er det for noget? Og kan jeg komme til skade? Og er det ordentligt? Og hvad er det? Altså, ikke også... Så, og det blev jeg frataget, eller det blev jeg befriet for på en måde at beskæftige mig med lige det der aspekt af det, fordi det var så kraftig en oplevelse. Ja. Så. Altså, jeg bliver rørt, fordi at det er sådan noget med arketyper. Jeg bliver bare sådan astrologisk glad, fordi at du er så skytteagtig. Okay. Som jo både er det her karmiske punkt, jeg lige har snakket lidt om, men som også er der, du har din sol i det hus, som du har din sol i. Altså, det er jo en længsel efter filosofi, det som filosofien besvarer, ikke? Hvad er meningen med det hele og så videre. Og så, det har ikke kan være med at tænke på, det er den her direkte oplevelse. Mm. Det er jo det, der befrier dig fra tvivlen. Det er, at du har den direkte oplevelse. Ja, det er rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Og så længe man ikke har det, jeg har vokset op i en religion, og gået ud af den. Ja. Men dengang var jeg jo også
i tvivl ofte. Mm. Og det, der manglede, var en direkte oplevelse. Så nogle gange så var der nogle ting, som man kunne opfatte som en direkte oplevelse, og så klart. Hjalp det lidt. Og sådan, ikke? Så jeg genkender virkelig, hvad ja. Du siger ja. I forhold til, at det... Det er sådan et personligt bevis, ja, nemlig. Og det kan jo være fuldstændig ligegyldigt over for andre, men for dig så giver det bare sådan en indre viden. Jamen det er altså, helt sikkert, og jeg synes også, at der er ikke noget forkert eller galt i, at mennesker godt vil have den der slags stadfæstelse af, at det virker, det man laver. Det synes jeg er helt ligesom to the point på en måde, og jeg tænker også, at en af grundene, for eksempel, nu snakkede vi om det MBSR, mindfulness udbredelse, der jo har været de 20, 30, 40, 50 år, er det efterhånden, de startede, 40 år er det, de startede, sådan noget. Mm. Men en af årsagerne til, at for eksempel lige det der MBSR-program har kunnet blive så udbredt i verden, som det er, det er jo fordi, det har videnskaben med sig. Ja. Og det er netop det, man bruger videnskaben til. Mm. Det er på en måde det, som jeg så lige oplevede den der på egen krop. Ja. Det er den samme besked, det er, vi kan godt bruge det her, og det virker. Ja. Og hvis man ved det, så er det en anden fornemmelse og følelse at bruge noget, end ja. Hvis man bare føler, man famler i blinde. Ja, og der er langt hen til og der er langt til det hele. Og ja. Ja. Så, ja. Okay, men altså det der, det var så gymnasietiden. Ja. Hvornår gjorde du så noget ved det? Jamen, så gik der 2 år fra den der tur derude i det der buddhistiske center, hvor jeg skulle bearbejde oplevelsen, og jeg skulle integrere den, og det havde jeg jo ingen redskaber til. Men jeg gik ned i terapi, og jeg kom også ind i nogle depressive landskaber, som jeg også tror havde noget med det at gøre. Og så gik du i terapi, fordi du blev depressiv? Ja, jeg tror i virkeligheden var jeg i terapi før det, mm-hmm. fordi jeg havde en masse bøvl at arbejde med for længere tilbage. Men også fordi jeg ikke tog derud igen med det samme, så havde jeg ikke ligesom, jeg havde ikke nogen ligesom at spørge, hvad det er, og jeg havde heller ikke lyst til det i starten. Jeg var ikke klar endnu til ligesom at komme derud igen og påbegynde den praksis der, som jeg jo godt vidste, det var det, der ligesom var deres tilbud. Men det var jeg så efter 2 år eller et eller andet, og så tog jeg derud, og så fik jeg den formelle introduktion til deres praksis, og så gjorde jeg det i nogle år, den praksis, som de arbejdede med derude. Hvorude? Jamen på det center derude. Svanemølle. Jeg tog det ja. Tilbage til det samme okay, sted. Okay, ja. Hvad skete der så? Jamen så skete der det, at imens jeg gik og lavede det der, og i øvrigt var i gang med at studere også på filosofi ude på RUC, så havde jeg en ven, som studerede filosofi på Københavns Universitet, min ældste og en af mine absolut bedste venner, læste det samme. Og han var også begyndt at interessere sig for min meditation. Okay. Samtidig med, at jeg gjorde de der ting derude. Og han kom på vækcentret. Ah. Og vi begyndte så at udveksle sammen. Og han fortalte om det, han havde været bedste venner vi har været længere tid. Vi har kendt hinanden, siden vi var babyer. Vi har haft den samme jordmor. Så vores forældre har mødtes hos, vores jordmor. Så vi har rullet rundt som små klumper. Ah, man kan jo ikke sammen. Overgå. Nej, det kan man nemlig ikke. Det kan man nemlig ikke. Og det kan vi begge to godt mærke, at vi kender hinanden fra så langt tilbage. Hold op. Ja. Men jeg tænker bare, så når I kender hinanden så godt, så må du have vidst, da han startede på vækstcenteret. Ja, det gjorde jeg også, tror jeg. Altså, eller han fortalte dig. Han fortalte jer. Nu er jeg begyndt på det. Det her synes jeg er spændende. Nemlig. Der blev du ikke draget allerede. Jamen, jeg tror, jeg var i gang med mit eget okay. der. Okay. Og lidt arrogant, som jeg var, og som man jo meget hurtigt kan blive i sin spirituelle praksisvej, så synes jeg jo, at det var, hvis jeg må tillade mig at sige det helt, som det var, dybt åndssvagt og latterligt, okay. det der han havde gang i. Okay. Fordi en eller anden mand over i Jylland, og nu havde jeg fundet det der buddhistiske center, og han snakkede ham der manden over i Jylland, og jeg tænkte, hvad er det for noget? Og hvorfor? Så det var min ligesom... den arrogance, som på en måde viste sig sådan der. Ikke? Ja. Men altså, så skete der nogle andre ting i løbet af årene, og det korte og det lange er, at jeg blev introduceret til den der vækcenterpraksis, og så har jeg været der siden i virkeligheden. Så har jeg også besøgt nogle andre lærere og andre traditioner okay. i de første år, både i Østen og her i Danmark og i Europa osv., Men siden er jeg ligesom, altså der skete nogle ting, som gjorde, at det faldt på plads med at praktisere på den måde, som jo er en meget vestlig integrerbar måde. Altså det, jeg fik til at starte med, var jo en helt sådan en rimelig klassisk østlig praksis, med en klassisk buddhistisk praksis. Det, som du studerede på universitetet? Det, som jeg fik ud på det buddhistiske center derude ja. Der. Den praksis, ja. Som de gav mig, som de har. Ja.
Og så blev jeg introduceret til det her med vækstcenterpædagogikken og Jes Bertelsen og alt det her, som jeg jo godt kendte, fordi jeg var i gang med at studere det på universitetet ad år. Og det må jeg åbenbart have følt, ligesom jeg kunne bruge endnu mere end det andet, fordi det andet var også godt for mig. Altså det fungerede rigtig godt for mig. Jeg kunne tydeligt mærke de der effekter af det helt med det samme. Mm. Jeg havde så også haft den der kraftige oplevelse at trække på, så det var ikke ligesom på en måde så mærkeligt, at det virkede, med så må sige. Ja, det var et match. Men, men der var noget, der fik dig derhen. Lige præcis, ja. Til Nørresnede. Lige præcis, ja. Så der var sådan en overskrift, jeg tænkte på, fra Nørrebro til Nørresnede. Jamen, det kan du godt sige. Har du tænkt på den? Det havde jeg nu ikke, men nu vil jeg tænke over det. Jamen det er da vildt. Altså, fordi vækstcenteret, måske du lige kan fortælle os lidt om, hvad det er, fordi det, jeg har den med at tro, jeg godt ved, hvad ting er, men ja, jeg ved næppe nok om det. Ja, ja, så det bliver drevet i Jes Bertelsen, og det er... Som har udgivet en masse bøger. Som har skrevet en masse bøger, som er en meget, meget stor kapacitet i hele det her felt, også internationalt. Altså meget, meget stor kapacitet, synes jeg, og synes mange andre også. Og det er der, dem er der mange andre af også. Han er en af dem. Ja, ja. Og han har haft det her sted, eller drevet det her sted i siden 82. Og hvis man skal sige noget om det, jamen så er det på en måde det her med, at altså det der er hele projektet og hele ideen med det sted, det er egentlig, at man prøver at lave en slags syntese mellem de her klassiske østlige praksisveje og så nogle mere vestligt orienterede kontekster og nogle mere vestligt orienterede redskaber også. Altså for eksempel har man brugt rigtig meget klassisk terapi og selvudvikling og kropsarbejde, som også i hvert fald kommer fra meget af de vestlige traditioner. Altså Freud, Jung, Alexander Løven og nogle af alle de andre vestlige kropssystemer, terapisystemer, som har sprunget op, body dynamic og så videre igennem årene. Og så samtidig forholder man sig meget præcist ind i de her autentiske østlige traditioner, primært den tibetanske, men også de hinduistiske og forskellige andre veje. Så det er på en måde kernen af væksten, og det er, at man har fundet og lykkedes med at etablere en slags syntese mellem de der to, perfekt. Så man ikke skal gå på kompromis med nogen af dem. Man tager på en måde det bedste fra de vestlige samfund, også mere sekulært, altså også mere, man har et demokratisk princip, man har et princip om ligestilling mellem mænd og kvinder, man har et princip om ikke-dogmatik. Så det er ikke kun i vestlig spiritualitet og vestlig udvikling, men det er også de så at sige bedste værdier fra det vestlige samfund, altså demokrati, og som jeg sagde, ikke? Og så har man fået de her, det her til at smelte sammen med de her østlige, autentiske praksisveje, som jo har eksisteret i årtusinder, og været på kloden i årtusinder. Og det er det, der gør vækstcenteret til noget meget særligt. Hvis jeg skal sige en ting mere om det også, så vil jeg sige, at en af tingene, som er lykkedes med på vækstcenteret, er også, at man synes, jeg har man har formået at lave altså en del af den syntese, som jeg snakker om mellem øst og vest, den har formået at producere en slags vej og en slags redskaber og en slags ramme, sådan så alle almindelige mennesker kan bruge det i deres konkrete liv. Mm-hmm. Og det er jo også meget særligt i virkeligheden, ikke? At man har formået det, og at man kan tilbyde det. Og det igen, altså tilbage til vores snak om det her med ikke at lave for mange skel mellem de spirituelle og det almindelige, det er i hvert fald en stor fortjeneste på vækstcenteret, at man har lykkedes med det her, og man kan lave noget, som er relevant og mere eller mindre direkte brugbart til mennesker i deres almindelige liv og verden. Okay. Og det er meget interessant, fordi det er jo ikke mange steder på kloden, at det findes. Den syntese er ikke lavet mange steder på kloden endnu. Nej. Altså det er vel det, som MBSR er lykkedes med, altså den form for mindfulness-træning. Det kan du sige, det er på en måde den samme syntese i virkeligheden. Men, hvilke andre ting, altså du kaldte det praksisveje, forskellige praksisveje, hvad er det for eksempel? Jamen man kan sige, at altså, jeg er enig, altså, Kabat-Zinn om MBSR-folkene har til dels også lykkedes med det i en mindre skala, synes jeg. Altså det er jo meget mere udbredt end vækster, det findes jo i hele verden. Ja. Men det er en mindre del af ruten, om man så må sige, som de afdækker. Yeah. Hvor vækstcenteret og vækstcenterpædagogikken afdækker sådan set hele ruten, fordi man har bibeholdt og fået adgang til
hele vejen. Et andet sted kunne være Ken Wilber, som er en meget interessant, han er egentlig, tror jeg, han bliver kaldt filosof, det er han vist ikke ligesom han, men han er også en vestlig mand. Han er den her integral spiritualitet. Som har på en måde den samme, noget af det samme projekt som Kabat-Zinn og som Jesper Bertelsen og som Dalai Lama jo deler jo også set fra Østen, deler også det her perspektiv med integrationen af nogle af kerneværdierne i Vesten og så de gamle praksisveje fra Østen. Så. Men endelig sig noget mere, fordi jeg lader bare som om, jeg ved. Ja, ja. Jamen, så altså, så hvad, du nævner Ken Wilber, hvorfor nævner du for ham? Jamen det gør jeg, fordi han har det samme projekt, og han har den samme ambition. Som Jes Bertelsen og som John Kabat-Zinn. Okay, så at lave et komplet system, er det vel? Nemlig. Og som er en syntese af forskellige filosofier. Lige præcis, ja. Som svarer på hvad? Hvordan vi skal leve, eller? Ja, som svarer på, hvordan vi skal leve, og hvordan vi skal bedrive vores spiritualitet, og hvad der er nødvendigt for moderne mennesker, moderne vestlige mennesker, når vi og de skal bedrive deres spiritualitet. Fordi det, som er hele argumentet, altså man kan sige, hvorfor kan vi ikke bare overtage for eksempel de gamle kristne praksisveje, eller de gamle buddhistiske praksisveje, og så bare gøre det? Ja. Og det siger de her folk, altså igen, Ken Wilber, Jesper Bertelsen, Kabat-Zinn, Dalai Lama med flere. Ja. De siger, jamen det er på en måde ikke det, der ligesom er behov for, eller det kan mennesker ikke rigtig finde ud af at gøre det her. Det vil ikke rigtig lykkes på samme måde som, altså der er et behov hos rigtig mange mennesker for, at på en måde kunne blive ved med at være vestlige, moderne mennesker, og så samtidig have en helt fuldt integreret spiritualitet. Sådan, ja. Og det er det, de svarer på, og det er det, de tilbyder på forskellige måder. Så dermed er det vel også sagt, at det er sådan lidt tilbage i tiden, hvis vi lavede en form for religion. Altså, at hele det religiøse, ikke for at kritisere dem, som er i en, men det gør jeg måske alligevel. Men altså, at det er for fastlåst simpelthen. Det er for snæversynet. Altså jamen jeg synes ikke, der ligger, og det synes jeg, man skal passe på med også, at altså, jeg tror ikke, man skal ikke sige så meget dårligt om noget egentlig. Selvfølgelig nu har du så din historie, din erfaring, og den er jo værd, den er jo sand, og det værd, den er for dig. Ja. Men i forhold til det her, så synes jeg, at altså, og det synes jeg er... For jeg hørte dig sige, at du kombinerer forskellige religiøse retninger. Ja, altså... Eller visdom i de forskellige religiøse praksiser. Det synes jeg er rigtigt sagt, og det er faktisk fuldstændig to the point. Men det er rigtigt. Frem for kun at vælge den ene side. Ja, og frem for at skulle forlade og ligesom give køb på alle de goder, som også er i et moderne vestligt samfund. Okay. Som meget få mennesker har lyst til at give køb på, og som der måske heller ikke er nogen grund til, at man skal give køb på. Ja. Okay, men det leder mig så til det andet spørgsmål med, kan altså man virkelig... Altså for eksempel, hvis jeg bare skal sige en ting mere. De her praksisveje, Vækcenteret og formentlig også Ken Wilbers praksisvej og andre også, de er jo for eksempel tantriske. Det vil sige, at man må gerne en masse. Man må gerne seksualitet. Man må gerne have en masse følelser. Man må gerne have en masse tanker. Man må gerne have en masse emotioner. Og hele det her tantriske perspektiv, det har jeg lavet mig fortælle og læst og hørt, at det tror jeg er rigtigt, at det appellerer mere til den situation, vi er i nu. Altså hvis man skulle forestille sig, at alle mennesker i den vestlige verden skulle have en masse at vide, hvad de ikke måtte, og hvad de ikke måtte, og hvad de ikke måtte, og hvad de ikke skulle, og at de var forkerte, og at det skulle de heller ikke gøre, så tror jeg, at man vil processen med at integrere alle de her spirituelle kræfter, som er i spil, det vil gå meget langsommere, og det vil slet ikke, altså en af grundene til, at den har vind i sejlet, det er de her tantriske principper med, at man må gerne have seksualitet, man må gerne have en masse tanker, man må gerne have en masse synder, og så videre, så videre. Og sammen med det, eller med det, der kan man have sin spiritualitet. Men der gør du det jo til målet, at der er vind i sejlene for spiritualiteten, frem for hvad sandheden er, som jeg lige hørte der. Fordi er sandheden, at vi er forkerte? Fordi så er vi jo nødt til at agere på en måde. Eller er sandheden, at vi er frie til at... Ja. At nyde det her seksuelle møde mellem sjæle og kroppe. Jo. Hvad er sandheden? Er der ikke et element af... Jo, men altså, men jeg synes også, at man altså jo, hvad er sandheden? Altså, og hvem ved det? Men jeg kan i hvert fald sige, at for mig og den måde, jeg har lært det på, så synes jeg, at en af de store
hvad kan man sige, pointer og præmisser og, og på en måde formål med, med, med spirituel praksis i de her årtier eller i de her århundreder, det er, at, at det skal bruges til at hjælpe en masse mennesker. Og blandt andet skal det også bruges som en af brikkerne i at løse noget af den her globale krise, som vi står i. Så derfor, når jeg snakker vind i sejlene, så er det, så er det ikke ligegyldigt, hvad for et pædagogisk redskab, man bruger til det. Fordi jeg er sikker på, at hvis man vil løse klimakrisen, og hvis man vil være med til at løse noget af den her globale krise med nogle af de her spirituelle kræfter, så kan, det kan man ikke gøre ved de helt old school gamle, ligesom du må ikke, og du er forkert. Og ting. Det vil ikke kunne, de to ting vil ikke kunne gå. Men det er heller ikke sandt. Det er bare det. Det er heller ikke sandt. Det tror jeg, du har ret i. Det tror jeg, du har fuldstændig ret i. Men er det mindre vigtigt for dig, om det er sandt? Jamen, jeg tror at hvis jeg skulle omskrive det til min sandhed, så vil jeg bare sige, at spiritualiteten har en meget klar formålsparagraf indbygget i sig i de her årtier eller århundrede. Det er sandt. At den skal være anvendelig. Den skal være anvendelig, og den skal gøre noget. Ja. Den skal, og jeg tror, og det har jeg lært, jeg tror, at den er en af hovedkomponenterne i at skulle løse nogle af de her konflikter, som den her tidsalder har arbejdet sig ind i, eller er i. Det er jo noget, den har arbejdet sig ind i gennem årtusinder. Det er ikke noget, vi har fundet på siden 1950. Ja. Det er der, vi er nået til evolutionært. Og evolutionært er vi nået til et kritisk sted. Og det ved alle videnskabsfolk, og det ved vi alle sammen også efterhånden. Og det må vi forholde os til. Og der er spiritualitet, er jeg sikker på, en af hovedingredienserne, der kan være med til at løse noget af det der. Et af mine store problemer som religiøs var, at det ikke løste nogle af mine problemer at tro på Gud. Det forstår jeg. Men det gav mig nogle flere. Så den det der tanke, det kan jeg rigtig godt lide. Altså, at det faktisk skal hjælpe os med vores liv. De her forskellige praksiser. Og det er jo det, de er lavet til. Ja, ikke? Jo. Altså, men lad mig spørge lidt til den anden del her med, hvordan man kan leve et liv dedikeret til meditation og spirituel praksis. Altså, jeg tænker både, hvad med økonomi, og så tænker jeg simpelthen på, at det må kræve enormt meget selvdisciplin, det du gør. Mm. At leve så dedikeret, som du har valgt at gøre nu. Ja, altså, det gør det også på mange måder. Det synes, det skal man ikke komme udenom, at det gør. Og det gør det også, hvis man bare skal have, altså, hvis man bare skal have bygget op, at man for eksempel har en mindfulness eller en meditationspraksis på en halv time om dagen, det kræver også rigtig mange kræfter. Ja, mand. Altså, nu snakker vi i 10 år eller i 20 år. Mm. Vi kan alle sammen gøre det i 3 dage, og så glemmer vi det i 6 uger, og så gør vi det i 3 dage til. Men hvis man skal hver dag i 10 år lave mindfulness-praksis i en halv time, det kræver virkelig kræfter også. Ja. Og jeg tænker i princippet, altså jeg tænker, når jeg ser på både den dedikation, jeg har, og også mennesker, som har meget mere dedikation end mig, har til det her, så tænker jeg, at der er ikke noget i princippet, som er anderledes for dem, end for alle mulige andre. Altså, de eksempler, vi tit bliver præsenteret for, det er, hvad med violinspilleren, som øver sig? Altså, siden han var 4 år gammel, har han spillet violin i 11 timer om dagen. Og så bliver han 22 år, og så er han verdens bedste violinist. Eller opfinderen, ikke? Altså Elon Musk, eller hvem det er, som har nørdet og nørdet og nørdet og nørdet, og så i en alder af et eller andet, så er han der, hvor han er. Og det er slet ikke for ligesom, jeg kan slet ikke sammenligne mig med den type af præstationer, men basalt set, så handler det om, at brænde for noget, altså at finde ud af, hvad det er, man gerne vil. Ja. Og det er vi jo alle sammen i proces med, og de fleste af os har jo ikke fundet ud af det. Og de fleste af os har, altså når jeg siger, de er, så mener jeg os alle sammen, alle menneskerne, der er på kloden. Ja. Altså, det er en opgave, som mennesker ikke har løst endnu. Og så længe den ikke er løst, så er der ikke nogen dedikation. Altså, finde ud af, dedikation, hvad man skal. Dedikation kommer af, at man ved, hvad man vil. Ja. At opnå sine drømme og sine mål, det kan kun komme af, hvis man ved, hvad man drømmer, og hvad man har som mål. Ja. Og det ved jeg til en eller anden vis grad, og der er også en stor del af mig, som ikke ved det, fordi jeg vil også alle mulige andre ting, og underholdning og biograf og alle mulige helt almindelige ting, fylder meget i mit liv også. Men jeg har trods alt fundet en eller anden ligesom, grad af dedikation, som jeg kan basere mit liv på, arbejdsmæssigt og praksismæssigt også. Ikke? Og den baserer sig på det her med, som jeg opfatter det, altså en viden og en mærken efter, jamen det er det her, jeg vil.
eller hvis den placerer den i hjertet, så er det mere en slags irrationel kald. Jamen, det er det her, jeg må, jeg bliver nødt til at gøre det. Ja. Og jeg gør det bare. Hvad med penge? Altså, jeg er kommet ind i den her, i den her branche, kan man sige, på et godt tidspunkt, fordi der er så stor efterspørgsel på det. Og der er rigtig mange, der gerne vil lære de her ting, og vil bruge de her ting. Så hvis man... Altså, det er klart, men altså, så der er jeg et fint sted. Så men, du har ikke haft problemer med at leve af det? Jo, i starten. Okay. I starten, da jeg skulle bygge det op, der kunne jeg jo ikke leve af det. Der havde jeg alle mulige andre arbejder. Så arbejdede jeg 3-4 dage om ugen på min virksomhed og på alt det, jeg gerne ville. Og så havde jeg arbejdet som handicaphjælper, lærervikar og bartender og alt muligt. Med det mål for øje, at du ville leve af det her? Ja, det har været... Altså, helt siden gymnasiet har jeg haft en følelse af, at det var det, jeg ville komme til at arbejde med. Okay. Fordi jeg synes, det var... Altså, så skal jeg sige en ting, nu havde vi lige før, hvad hedder det, skal jeg lige rette lidt på min stol en gang. Du skal sidde godt. Nej, vi snakkede lige før om det her med de forskellige oplevelser, jeg har haft. Ja. Og der er en anden oplevelse, som jeg egentlig godt ville sige, som jeg synes på en måde hænger lidt sammen med den. Og det var, at jeg i gymnasiet, så havde min mor bøger af Sofia Manning og af Dalai Lama liggende nede på sit stuebord. Okay. Fordi hun også gik i gang med at studere sådan nogle ting. Ja. På det tidspunkt. Ja. Og en eller anden årsag, så greb jeg de der bøger. Altså, jeg var ikke interesseret, men jeg havde så måske nogle forlæg for det for længere tilbage. Men jeg greb de der bøger og gik i gang med at læse dem. Ja. Og jeg tror på en måde, at nu kan jeg ikke huske, hvad for en bog det står i, det er også lige meget, men beskeden er på en måde den samme i de to bøger. Altså selvudvikling og noget, som er meget spirituelt. Lige præcis, ja. Lige præcis. Og den besked er jo, at altså egentlig, så er vi herre over vores egen lykke. Ja. Altså, det, sådan oplever vi det jo ikke. Vi oplever jo hele tiden, at det er de andres skyld, eller jeg er ikke god nok, eller kulturen og samfundet er, som samfundet er, og derfor... Men det var den besked, som ligesom var til mig i de der bøger. Og den røg meget klart ind på lystavlen. Altså, det var mindblowing for mig. Fordi jeg jo også på det tidspunkt havde hele tiden tænkt, jamen, er man glad, jamen så er det fordi, at solen skinner. Ikke? Det kan man jo ikke gøre noget ved. Og hvis man er trist og ked af det, jamen, så er det fordi, det er overskyet. Og det kan man ikke gøre noget ved. Så selve den der tanke med, okay, det er vores egen opgave. Det er kun os selv, der kan gøre det. Det var ekstremt vigtigt for mig. Og det tror du stadig på? Det er jeg fuldstændig fast overbevist om. Okay, men fordi når du så har altså, interesseret dig så meget for det spirituelle og de højere kræfter, kan du så ikke også bemærke det, som der er ude af vores kontrol? Absolut, absolut. Helt sikkert. Og for mig er der ikke nogen, altså, der er ikke nogen for mig modsætning mellem de to ting, at man på den ene side har det totale ansvar, og på den anden side må overlade en lige så stort portion ansvar til det højere. Okay. Jeg tror, at hvis man, altså, og det kan jeg, det synes jeg, jeg kan se også, at mange mennesker har fået den galt i halsen. Altså, jeg synes, der er en form for, kan man sige, altså ubalance i virkeligheden i de to perspektiver, som jo handler noget om yin og yang, eller hvor er jeg selv, og hvor starter det højere. Ja. At enten så er man en person, som tror, at man udelukkende skal gøre alting selv, og så er man lidt sådan en person, som law of attraction, eller altså i det negative aspekt, for det hele kommer til at handle om penge, og om hvad kan jeg gøre, og bla bla bla, og man sidder og man ser det der, og man tænker, det er rigtigt, hvad de siger, men man tænker, hvorfor, hvis det er så vigtigt, hvorfor er du så optaget af dine swimmingpools, og din penge, og din store jagt. Så det er ligesom det ene perspektiv, det ender der, hvis det bliver ubalanceret. Og så er der det andet perspektiv, som jeg også synes bliver ubalanceret, hvis det er det eneste, det er, at jeg hele tiden må overgive mig, og at jeg intet kan gøre selv, og jeg intet kan styre selv. Fordi hvis jeg bliver ved med at kun at tro på det, at jeg skal acceptere, at jeg skal overgive mig, så fritager det jo også mig fra at gøre noget som helst. Ja, men jeg synes godt nok, at jeg er en af de mennesker, det er ubalanceret i. Det er et af de store temaer. Det er et kæmpe tema. Altså, hvor meget skal jeg selv gøre? Det er et kæmpe tema. Også fordi, at folk kan finde på at sige, at jeg har kontrol i sus. Ej, det talte vi lidt om i sidste episode, mest for sjov, men, men altså, det, hvornår skal jeg sige, det her, det er min jeg,
betyder noget for min egen skæbne, ikke? Ja. Og jeg gør noget, og hvornår skal jeg læne mig tilbage og stole på livets proces? Mm. Det er et mega godt skisma, og sådan som jeg har forstået det, så er det et skisma også, som går igen hos mennesker, som har praktiseret i 50 år. Så det er ikke noget, der holder op på en måde. Den tvivl med, hvornår skal jeg, og hvornår skal jeg overlade det, den bliver ved, så vidt jeg kan forstå. Mm. Så det er noget, man må fornemme sig frem? Det er det, altså, jeg har i hvert fald lagt mærke til, at mange af de mennesker, som kommer hos mig, enten i terapi eller på kurser, eller hvor jeg nu møder mennesker eller snakker med mennesker, at der er kommet en slags, hvad kan man sige, automatisk indbygget fortælling om, at det, der er redskabet til at løse alle ting, det er, at jeg skal acceptere det. Ja. Og det tror jeg ikke på. Okay. Fordi hvis man tror på det, så tror man jo ikke på, at man selv kan være med til at gøre en masse. Jeg tror, man skal gøre begge dele. Yeah. Og jeg tror, man skal udnytte... Altså jeg tror, hvis jeg skal være, sige det så simpelt, som jeg overhovedet kan, så tror jeg, man skal gøre alt, hvad man overhovedet kan. Mm. Maksimalt. Okay. Tryk på speederen. Og derfra skal man give slip og overlade det til det større. Der er jeg også for længst blevet udbrændt. Så det... Ja. Nej, men altså, det er jo det, ikke? Hvis man fuldstændig prager igennem, gør alt og bruger al sin energi, så kan man jo også opleve, at man er absolut udtømt, færdig. Hvis man er i gang med noget, som ikke fylder en op. Ja. Hvis man er i gang med noget, som fylder en op, så får man jo energi af at gøre ting. Ja, ja. Så. Ja. Og jeg vil igen sige det her med, man skal jo være meget, meget langt i sin proces for at vide de absolute sandheder om det her. Mm. Der er jeg ikke i nærheden af det. Men jeg tør godt at sige perspektivet alligevel, fordi jeg synes, det er ret tydeligt at se de her ubalancer i virkeligheden. Og i virkeligheden er det nogle ubalancer mellem yin og yang på en måde. Ikke? Jo, yang ryger i en negativ ubalance, hvis de kun tror på sig selv, og kun tror på, at man skal gøre, og ikke andet. Yeah. Det bliver en ubalanceret yang. Og på den anden side, det at man tror, at man intet kan gøre selv, og at man derfor må acceptere alt, det bliver en ubalanceret yin. Ja. Yeah. Det bliver faktisk til selvmord. Ja, det kan du sige. Det er sådan, jeg oplever det hos mig selv. Altså den der passivitet. Ja. Så er det også lige meget. Det er det. Så man skal have fundet en måde, hvor man kan kombinere de to ting på, hvor de kommer i konflikt med hinanden. Mm. Ligesom vi snakkede om til at starte med, friheden skal heller ikke i konflikt med kærligheden. Mm. De skal arbejde sammen. Ja. Ikke? De er hinandens bedste venner. Det gælder også yin og yang. De er i virkeligheden også hinandens bedste venner. De fungerer bedst, når de kører sammen. Mm. Men hos mange af os, der kommer de hele tiden ligesom i op og toppes. Ikke? At der kommer en indre konflikt imellem den ene og den anden. Kamp, og ens yang synes, at ens yin er doven, og ens yin synes, at ens yang er uempatisk, eller hvad det måtte være. Ikke? Ja, du kan jo ikke slappe af, mand. Nej, det er jo det. Det er jo det. Hele tiden bestille noget. Ja. Ja. Tror du, at der er et livsformål nu, hvad altså? Række at bruge det før. Og nu siger det, fordi det, når man skal sige noget kort, så bliver det altid sådan lidt en karikatur af, hvad man egentlig mener, ikke? Men tror du, at vi sådan er bestemt til noget særligt, at der er en kode i vores sjæl? Altså, det er sådan nogle begreber, jeg plejer at arbejde med, astrologisk og filosofisk. Ja. Men jeg ved det ikke. Nej. Altså, jeg arbejder med det, fordi det er meningsfulde perspektiver. Ja. Men altså, er vi forudbestemt til noget? Det ved jeg overhovedet ikke, om vi er, eller om vi ikke er. Men det, som jeg synes, den måde, jeg selv har arbejdet med det på, og jeg stadigvæk arbejder med det på, og som giver mig masser af mening at arbejde på, det er, at hvis man i den der leg, som vi snakkede om før, det her med at hele tiden at spørge ind til, hvad er det, jeg gerne vil, og hvad er det, der er meningsfuldt for mig, på et tidspunkt, så kommer man, synes jeg, og det har jeg lavet mig fortælle af forskellige teoriretninger, så kommer man ind et sted, hvor man på en måde oplever formålet som en slags indre kvalitet. Det vil sige, det kan godt være, at jeg nu har dette eller hint formål, altså jeg vil være skulptør, eller jeg vil være racerkører, eller jeg vil være kernefamilie. Men det er på en måde mindre vigtigt, fordi jeg er nået et længere sted ind i solar plexus eller i hjertet, og derindefra, der kan jeg mærke formålskvaliteten. Altså det er ikke kun noget ydre formål. Det at være et formål, eller at kunne mærke formåls... Altså, det er på en måde en åbenhed og en friskhed og en passionerethed. Det er den, man skal frem til.
Så sådan, det vil være mit svar på det, og det er sådan, jeg selv har lært det, og det er sådan, jeg selv bruger det. Det er et svar, man lige skal tænke lidt over. Det, absolut, ja. Absolut. Men hvis jeg må sige noget mere til ja, endelig. Det, så kunne man sige, at jeg tror, at alle de mennesker, som er nået frem og ind til det der sted, hvor der jo er mange mennesker, der er forskellige. Nogle er nået ind af spirituel vej, nogle er forretningsmænd, nogle er kernefamilie, altså nogle er nået ind til det her formål af alle mulige forskellige veje. Ja. Musikere for eksempel. Ikke? Ja, ja. Der tror jeg, at hvis man kunne tage en i gåseøjne en EKG på dem, så ville man finde ud af, at selve formålsfølelsen, den er ret meget den samme i alle mennesker. Det er han, altså, ikke også? Og det er derfor, jeg kan tillade mig på en måde også. Det er bare en understøttelse af, hvad det er, jeg siger, at det er noget indre. Og når den indre ild på en måde tændes, jamen så er der et formål inde i mig. Som ikke er hægtet op på et, for eksempel et erhverv eller en karriere. Ja, det skal jo udtrykkes i en eller anden måde. Ja. Det skal det. Right. Det skal det. Okay. Men kvaliteten, ja, altså, og man kan sige, længere hen i den spirituelle proces, der er der jo ikke længere nogen ydre formål. Der er der jo ikke noget med, at man skal være det ene eller det andet. Der ligger hele formålet jo inderst inde i en selv. Altså, fordi man er det. Altså, jeg mener, alle de spirituelle fortællinger til fælles. Det er jo ikke, at man skal ikke blive til noget andet. Nej. Man skal blive til det, man allerede har dybest inde ja, i sig. Ja, på den måde, ja. Så ja. Det er det, der er formålet. Mm. Ja. Arbejder du med sådan bevidsthedsniveauer? Ja, det gør jeg. Sådan i forhold til det, du siger, når man er længere. Ja, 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 absolut, ja. Absolut. Okay. Absolut. Ja. Ja, men altså, jeg forstår det igen sådan ud fra de astrologiske briller, fordi vi har en karrierelinje, vi kan tale om måneknuderne, som repræsenterer os, kan repræsentere et ydre udtryk også, eller et ønskeligt ydre udtryk. Men der var jo engang, altså, hvor man ikke havde muligheder for at gøre karriere, klar, eller overhovedet have det ud. Så på den måde, at astrologi jo passer sig, jo, indretter sig efter kulturen og samfundet. Så derfor kalder jeg det karrierelinjen. Men det vil så betyde noget andet, hvis det var en anden kontekst, ikke? Kan du følge mig? Så på den måde, så giver det mening, det du siger, fordi det er ligesom, det er indeni, men det er ikke på et tidspunkt i ens liv, eller i en bestemt inkarnation, kan det være meget vigtigt at opfylde i det miljø, man er i, og andre kan det ikke. Er det sådan, kan jeg forstå det lidt? Ja. Nej, du må godt sige nej. Ja, prøv at uddybe, hvad du... Jamen altså, om det nu er muligt at få den her karriere, som vil give dig, som vil gøre, at du virkelig kan udsende det, du har på hjertet, ikke? Det vil være vigtigt i en kontekst. Men når du vokser, så er det ikke vigtigt, fordi at... ja, men det tror jeg er rigtigt. Der er ikke nogen, du behøver at se dig. Det tror jeg er fuldstændig rigtigt. Altså, det tror jeg er fuldstændig rigtigt. Og for langt de fleste af os, så er det der er det vigtige. Det er på en måde det, vi kan udfolde i livet. Altså, hvis man skulle tage den der klassiske sammenligning til de gamle praktiserende, så gik de jo bare op i bjergene, og så blev de oplyste eller halvoplyste. Og det var det, agtigt, ikke? Og så kom der i øvrigt 28.000 mennesker op til dem, og så byggede de 200 klostre, og så gik de videre. Men det skete ikke fra, altså det skete ikke ud fra en hvad kan man sige, en følelse af, at de skulle manifestere noget i verden, som vi jo føler det, og som jeg tror er helt rigtigt, at vi føler det, sådan nogle som os, altså almindelige mennesker. Vi skal fandme en masse i verden. Hvis ikke vi gør det, så synes jeg, det er en udmærket analogi, som du kom med der. Altså det bliver et slags selvmord, fordi det bliver en lægge bånd på os selv, og det bliver en uudnyttelse af vores kræfter og vores potentialer. Og hvordan skal vi nogensinde komme mere i balance og komme mere i mening med os selv og vores liv, hvis ikke vi bruger de talenter, vi har. Altså, det kan ikke lade sig gøre, tror jeg. Så hvis vi var længere i vores bevidsthedsudvikling, og hvis vi var mere spirituelle, så ville vi gå mindre op i den slags? Absolut. Okay. Absolut. Absolut. Men det er vi så ikke. Det er vi ikke, nej. Okay. Vi er der, hvor vi er, og skal være der, hvor vi er. Og det er du heller ikke, selvom at du lever det liv, du gør? Nej. Nej, okay. Nej. Og det er jo igen det her med, at altså, man skal være rimelig lang, tror jeg. Altså, for at sige det meget, meget, meget langt, før at man kan lægge de der ting fra sig. Ja. Ja. Åh, altså, vi er jo desværre snart, vi har sgu til at runde af. Ja. Det er jo forfærdeligt, men altså, jeg har lige nogle sidste spørgsmål. Yes.
Fordi jeg synes næsten, jeg er nødt til at høre bare lige lidt mere om vækstcenteret. Jeg har også en anden note forresten. Mm-hmm. Til din historie. Du er jo også terapeut. Mm. Sagde du det i din fortælling? Ja. Nå, okay. Det håber jeg. Jeg kan bare huske det, at du selv gik til terapi. Nå. Ja. Okay, men så ja. Det var en del af, det var før også, at du flyttede, ikke? Jo. Til Jylland? Jo. Okay, ja. Så det, du laver i dag, er en kombination af både altså, terapi og ja, det kan du sige, ja. Ja. Jeg ser også mennesker i individuelle terapisessioner, og så bruger jeg det, når jeg underviser. Ja. Ikke til at lave terapi på mennesker, fordi det har de ikke bedt om, ej, når de viden. Kommer på kursus. Men hele den emotionelle viden og teorier om følelser og komplekser og traumer er vigtigt, når man skal arbejde, synes jeg, på sådan som jeg gør. Ja, jeg lød mærke til noget, du sagde i starten med at ikke at være fanget i sine emotioner. Lige præcis, ja. Det må du gerne lære mig. Ja. Men Vækstcenteret, det er fordi, det har også fået noget kritik. Jo. Hvad tænker du om det? Jamen, fordi hvad tænker jeg om det? Fordi jeg bare udefra, og så... Ja, jamen jeg synes, at det er altså... Altså, jeg kan starte med at sige, at jeg er meget uenig i den kritik, som er kommet. Okay. Så synes jeg, det er udmærket også, at der kommer kritiske blik og kritiske briller på et sted som Vækstcenteret og alle andre steder. Ja. Og nu har jeg en meget, meget klar følelse af, at Vækstcenteret er et sted, som sagtens skal holde til den kritik. Altså, at det er ikke en sandfærdig kritik. Men derfor synes jeg, det er fint, at der kommer kritiske blik og kritiske briller og kigger I har ikke noget at skjule. Nej, der er ikke noget at skjule. Og jeg synes også, at det ville også være ærgerligt på en måde, hvis ikke der var det. Hvis ikke der var nogle mennesker, der var uenige. Yeah. Og nogle mennesker, som på en måde... Nu må jeg jo så tilbage igen og sige, at jeg synes, den kritik, jeg kender til i hvert fald af Vækstcenteret, har været sket på et usagligt grundlag. Altså et grundlag, som jeg i hvert fald ikke kan kende til fra de 10 år, jeg har været der. Men derfor synes jeg stadig, det er godt, at der er nogen, der gør det. Og fordi tingene er jo aldrig sort-hvide. Og jeg mener, hvis vi holdt op med ligesom at være kritiske over for hinanden, det tror jeg ikke, nogen har gavn af. Nej. Så det synes jeg på en måde er fint. Ja. Altså, og så må man jo selv ligesom... man kan jo komme på Vækstcenteret, hvis man har lyst til det, så kan man jo undersøge, om man synes, den kritik er rigtig. Det er jo den bedste måde at gøre det på. Altså så der er, de udbyder kurser, ja. Men du bor der? Jeg bor der, ja. Så hvordan gør man sig egnet til at bo der? Det er en længere historie. Nå, okay. Det er en længere historie, men det har noget at gøre med, om man vil længere med sin praksis og sin meditation og sin spirituelle praksis. Det er ligesom, hvis man har den drivkraft, så er det en mulighed. Okay. Ja. Men skal du så blive boende der? Ja, det tænker jeg. Resten af livet? Ja, altså, det ved man jo aldrig, men... Det kan man godt. Det kan man godt, okay, ja. Okay. Det kan man godt, ja. Okay. Og det er et rigtig godt sted for mennesker, som har den her spirituelle længsel. Ja. Det er det. Ja. Virkelig. Så. Jamen, det er jo også derfor, jeg har stødt på det for længe siden. Ja. Altså har jeg jo også prøvet at komme i nærheden af Jesper Bertelsen på skrift, og det går ikke så godt. Nej. Hvorfor er han ikke tilgængelig? For interview, for eksempel? Jamen, det tror jeg er simpelthen bare et spørgsmål om kræfter og energi, fordi der er så mange mennesker i den her del af verden, som gerne vil have fat i ham, så derfor bliver han nødt til at lave nogle grænser om hvad han har mulighed for. Okay. Så det tror jeg bare er det. Er han også sådan oppe i årene nu? Ja, det er han nemlig, ja. Ja, okay. Det er han, ja. Okay. Ja. Så, Simon, altså, hvad er sådan dit budskab til verden, er jeg nysgerrig på? Fordi det lyder ikke som om, at du siger, at alle skal gøre det, du gør. Altså nej, at være så, bestemt ikke. Altså bestemt have ikke. Det her som livsstil. På ingen måde. Men hvad er det så for et budskab, du gerne vil give til andre? Ja, det er et godt spørgsmål. Bare tage det lidt. Jamen, jeg tror, at vi har været lidt igennem det, og jeg vil godt sige det igen, fordi jeg synes, det er vigtigt også, og jeg synes egentlig på en måde, det er meget... Altså, jeg mener, når jeg siger, det er et godt spørgsmål, så synes jeg faktisk, det er et godt spørgsmål. Mm. Og jeg tror, at du har helt ret i det her med, at mennesker skal ikke have en følelse eller en tro på,
at alle mennesker skal ligesom lave masser af meditation, og masser af mindfulness, og masser af spirituelt arbejde, fordi det tror jeg, at det er en illusion. Og hvad skulle min interesse være i at få mennesker til det? Så jeg tror, hvis man kan sige det, så skal man tilbage til det der med ligesom Dalai Lama og Sofia Mannings bøger. Altså, man skal hjælpe mennesker med at finde ud af, hvad det er, de gerne vil, og hvad det er, de kan. Og på baggrund af det, så kan mennesker komme til at leve nogle rigtig kvalificerede og meningsfulde liv, både for dem selv og for andre mennesker. Det må være det. Så livsformål er et ret stort ord for dig, altså... Ja, altså det der er et formål med os. Det der minder mig om, når du siger det i hvert fald, ikke? Som om vi ligesom er beskåret på en bestemt måde, at vi fungerer bedst til noget bestemt. Jamen det er jeg sikker på, at det er sådan. Ja. Altså jeg er sikker på, at når jeg ser tilbage på min proces og min rejse, og alle dem, jeg kender, som har taget den samme vej, at så er der jo altså usandsynlig stor forskel på det sted, man måske var for 20 år siden, og så det sted, man er nu. Mm. Og det er man jo, fordi man har lavet det stykke arbejde, man har lavet. Og dem, der har lavet det stykke arbejde, de er der, hvor de er nu, fordi de har lavet det stykke arbejde. Så det virker jo. Det virker også kun, hvis man bruger det rigtigt. Mm. Og hvis man bruger det balanceret. Og hvis man får noget vejledning i det. Altså, mange mennesker farer vild i det her, og ligesom tager nogle afstikker. Mm. Og det spilder tid. Farer vild i hvad? Jamen, man farer vild i den her jungle med udvikling og terapi og meditation. Mm. Så tilbage til dit spørgsmål, så vil mit svar være, at det må være det, det handler om. Det må være det, det handler om at prøve at finde ud af, hvordan kan man leve bedst muligt, og så gøre det. Yeah. Og det er en mega svær og lang proces, men det er også den sjoveste proces, der findes. Mm. Der er ikke noget, der er sjovere eller federe end det. Mm. Selvfølgelig, vel? Mm. Det giver sig selv på en måde, ikke? Altså det... Så, ja. Rigtig godt svar. Så... De sidste ting her, det er, at jeg vil bede om at trække kort og svare på, hvad din lyd af et bedre liv er. Vi altså, udgiver også her på nytårsaften, så måske også et nytårsfortsæt, hvis vi lige kan tale ind i, at vi står over for et nyt år. Ja. Men skal vi tage korten først? Ja. Og så kan du starte med planet, hus og tegn. Som er den gule? Nej, det er den, du lige har blandet i blå der. Den blå. Ja. Den tager jeg nu. Ja. Det var Uranus. Den snakkede vi om ham først. Har vi talt om. Ham har vi snakket om. Elektroschokket. Elektroschokket, ja. Spændende. Det er også interessant, fordi at du har det her med, at den sydlige måneknude er i konnektion med Uranus. At Uranus her i april også kolliderer, skulle jeg sige, går i konnektion med nordlig måneknude. Okay. Ja, sådan i transit, så det er jo lidt interessant, når man har det som sydlig. Det kunne godt være, at det betyder noget særligt for dig. Mm. Men det får vi se. Nå, bare tag de næste også, for så læser vi dem sådan i sammenhæng. Den her? Hus, ja. Grønne bunke. Ja. Det fjerde hus, the fourth house. Aha. Og så prøv at tage den her. Den lille bunke. Aquarius. Okay, så du har to, som er samme arketype, som er vandbærer, ikke? Uranus og Aquarius der. Mm-hmm. Det er det her, også et nybrud, og med at elevere noget. Altså simpelthen at højne standarden. Mm-hmm. Og fjerde hus, det handler om ens hjem. Og tilhørsforhold. Okay. Så det er jo egentlig noget af det, som jeg også ser, som vil være noget af det, jeg vil nævne, hvis vi talte om, hvad dit purpose var. Altså simpelthen at højne en standard i det. I mit hjem? Ja. Ja, det passer udmærket på, hvad jeg står i. Som hjem. Ja, ja, ja. Hvis jeg lige må læse et par tekster op, der står hernede, så står der nemlig nogle sjove ting, som vi allerede havde snakket med. Mm. Der står i Uranus, der står der, your potential for sudden change, enlightenment and awakening. Og det er ikke fordi, det tror jeg ikke, jeg har, men det er da trods alt noget af det, vi har snakket om. Det er absolut. Det er rigtigt. Så. Det er rigtigt. Det er de der. Og hvis man går til vandbæren, ja. Så står der, det er også sjovt, for det har vi også snakket om allerede, der står der, this energy is freedom loving, rebellious, idealistic and technological. Ja. Men ordene is freedom loving, ja. Det var det, vi startede med at snakke om. Med hjertet og friheden. Ja. Så. Ja, det er et interessant ord, ikke? Altså, det er det nemlig. At være frihedselskende. Ja. Det er nemlig lige præcis interessant, ja. Ja, det er jo kombination af kærlighed og frihed. Ja. Ja, der er det. Frihedselskende, ja. Og i det sidste kort, jeg ved ikke, om vi skal bruge tid på det, men så står der, your home and the roots of your being.
Og jeg er, så det passer også rigtig godt på mig. Jeg er i en proces med at finde ud af, hvordan jeg skal bo mest. Er du det? Okay. Mest ideelt. Ja, ja. Oh, så passer det rigtig, rigtig godt. Så det er pæle, det hele passer. Det er meget flot, ja. Det er det, ja. Fordi jeg skyndte mig at tage det over til det fjerde hus. Det også kan betyde tilhørsforhold og, og hjem, du bestemmer. Men nogle gange, så er det meget konkret, ikke? Ja. Hey, det er faktisk noget med bolig. Ja. Okay. Så, Simon, er du udmattet efter intense spørgsmål herovre? Nej, jeg kan godt lide at bruge sprog og udtryk og formidle mig. Og derfor var det også sjovt for mig at være med til det. Så derfor så er jeg ikke... Du er også underviser. Altså skynd, ja, det er underviseren, ja. Filosofen, underviseren. Ja. Men så det sidste. Ja. Hvad er din lyd af et bedre liv? Og det må også godt være et nytårsforsæt. Jeg har det med at give dig flere spørgsmål på en gang. Jeg tror, det er fordi, du har det der med syntesen. Ja, ja. Så det er som om, du kan godt klare det. Jo. Kaster bare de der spørgsmål, så regner med, du redder det ud. Altså, når du siger, hvad mener du, når du siger, hvad er lyden af et bedre liv? Det er mit standard, spørgsmål, fordi det hedder lyden af et bedre liv. Ja. Og så plejer jeg at stille det som spørgsmål, og så kan man svare lige, som man vil. Ja. Og så... Det her udkommer 31. december. Det er det, der lige udenbart tænker jeg kommer, det er, at lyden af et bedre liv er lyden af stillhed. Ja. Og så må jeg sige igen, ikke kun af stillhed, fordi vi skal også have alt det der vitale og alt det der, jeg lige har løje med, men, men det er det i hvert fald også. Lyden af et bedre liv er også lyden af stillhed. Mm. Ja. Ja. Og så noget, vi skal trække med i det nye år? Det vil jeg, synes jeg, at man skal gøre, ja. Helt sikkert. Ja. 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 Jeg synes i hvert fald, det er et udmærket nytårsfortsæt, at have noget, udviklet noget disciplin omkring at meditere. Mm-hmm. Jeg sætter mig hver morgen, og nogle gange hele 20 minutter, og andre gange kortere tid, men jeg insisterer på at gøre det. Men fint. Og det eneste, der virker for mig, det er, at det er et minimumskrav. Det forstår jeg, det lyder så godt, synes jeg. Ja. Men jeg ved, at der er så meget mere at komme efter, altså hvis jeg kunne blive siddende, tænker jeg. Jo, absolut. Så er det et godt nytårsfortsæt at meditere mere? Okay? Altså for mig eller for andre? Eller ja, hvad nok du? For andre. Hvad skal være, du skal? Jamen, så synes jeg, at vi vil vende tilbage til dit andet spørgsmål med et godt nytårsfortsæt. Det må være, at vi alle sammen bliver bedre til at finde ud af, hvad det er, vi gerne vil, og så gør vi det. Ja. Og fordi det er ikke alle mennesker, der skal meditere mere. Nogle er det rigtigt? Ja, men nogle mennesker, de kan få meget mere ud af at gøre noget andet, lave noget kropsarbejde, eller ordne nogle af deres problemer, eller altså, få mere styr og få mere balance i deres relationelle liv, for eksempel. Ikke? Så det der med, at vi alle sammen bare skal meditere, det kan vi godt ligesom pakke sammen, og så være mere vågne i det spørgsmål, og ligesom sige, fordi for mange af os, så kan der være altså, mange andre ting, som på en måde er vigtigere. Ikke at det ikke også er vigtigt. Jeg vil til hver en tid anbefale mennesker at meditere mere. Ja. Men, egentlig kunne vi lande på at invitere mere stillhed ind. Det kunne man sige. Fordi, for dermed at blive i stand til at finde ud af, hvad er det næste skridt. Ja, ja. Og når du nævner relationelle problemer og alt sådan noget der, så er det jo bare så vigtigt lige at have en pause, så man kan nå at sanse det. Det er nemlig det, ja. Alright. Ej, hvor er vi kloge. Men tusind tak og rigtig godt nytår. Og det var simpelthen så fantastisk og inspirerende at møde dig. Hold da op. Jamen, jeg siger tak, det var dejligt at være med til. Tak for det. Og hjertet tak til dig, kære lytter. Hvor er jeg taknemmelig for dig. Jeg ønsker dig verdens bedste overgang til det nye år. Jeg håber virkelig, at det bliver med mig i ørerne, også i 2022, hvor en stor del af landskabet er ukendt. Tag mig med. Please tag mig med. Og husk at tjekke noterne til det her program, så du ved, hvor du kan finde mere om Simon, mere om mig. Og ellers bare indtil vi høres ved igen. Gentænk alt. Måske især din syntese af forskellige filosofier. Måske kan du tænke over, hvor det forskellige stammer fra, men i hvert fald kan du tænke over, hvad det er, der så passer til dig, hvis vi for et øjeblik lader rigtigt og forkert hvile i graven, og hellere tænker på, hvad der giver personlig mening for dig og dit liv at følge
at navigere efter og at have i baghovedet. Således at når stormen kommer, så har du et eller andet at gribe ud efter, som ikke er totalt resignation. Det er da nok ikke meningen. Men jeg tror til gengæld, at du er meningen.